Okay, jeg tror jeg har fået det til at virke. Ja, jeg har 100% fået det til at virke. Schedule 1. Customize appearance. Okay. Det skal være sådan helt tynd. Jeg tror man bliver langsommere i det der at være så stor. Det er ikke fat shaming, det er bare det er for gameplay. Eller det tror jeg. Okay. Hår. Måske skal jeg have et buzzcut. Måske vil jeg helst faktisk have det sådan her. Og så bare have det i den her farve. Ja, det ser godt ud. Nej, faktisk. Så har jeg en god idé. Sådan der. Så skal jeg have goatee. Sådan der. Freckles. Det fregner. Wrinkles. Sådan der. Så skal mine øjne bare være sådan der. Ja, sådan der. Ja, det ser godt ud. Okay. Kan I gætte, hvem det er, jeg prøver at lave lige nu? Eller
Er det for svært? Ej, seriøst. Kan jeg ikke få sådan bare lidt tekstur på den her trøje? Okay, så tror jeg, at min karakter er færdig. I've heard you're in some trouble. Best not to talk over your mobile phone. Go find a payphone. UN. Så det må jo så være Uncle Nelson. Ikke? Okay. Så jeg har set et par videoer af det her før. God damn, good to hear your voice, buddy. Looks like our luck finally ran out. The feds have got me locked up while I wait for trial. Glad to hear you managed to slip out, though. Back before I moved to Serena Flats, I used to live out there in Highland Point. Not the nicest town around, but plenty of opportunity for someone in your line of work. If memory serves, I've got some cash stashed out there. It ain't much, but it'll be enough to get you back on your feet. You can find it stashed near the town hall fountain in the canal behind the supermarket. Go grab it, head back to the RV, and we'll go from there. Okay, så jeg har set et par videoer, og jeg har udtænkt noget, som der kan gøre sådan, at jeg får en god start. Så jeg tager penge der, ikke? Så går jeg hen og så snakker jeg med den her person. Ej, seriøst. Skal den? Okay. Det er da ikke så fair, men sådan er det. Okay, så near the fountain. Sådan der. Så går jeg først lige hen og tager alle de ting, som jeg har brug for.
Okay, så nu venter vi bare lige til, at begge planter er groet færdige. Og så packager vi dem her. Altså det, som der kan packages. Og så skal jeg bare se mig cook. Fordi at jeg har udtænkt en ret god plan. Så der er kun 10 baggies. Men selvfølgelig vi har flere af de her ting end baggies. Og det er jo lidt et problem. Men det kommer til at virke alligevel. Okay, så nu har vi alt det her. Så det vi gør, det er, først så tager vi den her. Så tager vi det her, det her, det her, det her, det her, det her. Seriøst. Så gør vi bare sådan der. Og så tager vi den her. Fordi at I kommer til at se, hvorfor jeg gør det her. Hvorfor jeg gør alt det her. Fordi det er ret smart. Og så lige her. Nu kommer I til at se, hvorfor det var en god idé det her. Ja, det er lidt derfor. De har simpelthen eksploderet vores bil. Og det... Der er nogen... Jeg tror det er politiet. TB. Ja. Det er nok ikke sådan politiet, men... Okay, well shit. That's not ideal. There's a powerful cartel in town. The Benzies family. No, to them. I figured they'd eventually be a problem, but didn't think they'd find you this quickly. Okay. Looks like you're gonna need somewhere low-key to stay for a while. Head over to the motel and ask about getting a room. After that, you'll be needing some new equipment. There's a hardware store just northeast of the motel. Grab a grow tent, soil, watering can. Okay. Så fra tutorialen, der ved man, at man kan faktisk ryge sit eget... Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, det er tobak. Men det er ikke så godt for ens lunger, så jeg kommer ikke til at gøre det.
Det er hende her, som vi skal snakke til. Okay. Så gør vi bare lige sådan her. Så får vi en virkelig god start. Yes, vi har allerede fået en virkelig god start. Det her, det spilder bare plads. Så gør vi sådan her. Og så sætter vi den her. Sætter det her lige der. Og sætter den her lige der. Og den her lige der. Så går vi ned. Herned. Lige her. Og så skal vi have en watering can. Og en soil. Faktisk 2. Okay. Insufficient online build. No, okay. Så jeg skal gå hen til den her. Max. Så gør jeg sådan her. I'm then I run this hardware store. What line of work are you in? Skal jeg fortælle ham, at vi arbejder i med planter? Eller vi arbejder med andre planter? Eller vi skal sige til ham, at han skal bare fuck af? Hvad vil vi sige, der arbejder med planter? Oh, ain't that nice? I always fancied a bit of gardening myself. Here's some speed grow on the house. Welcome to Highland Point. Okay, så har han lige givet os en god start. Fordi at nu kommer en af vores planter til at nu kommer vores planter til at gå meget hurtigere. Talk to Uncle Nelson at a payphone. I'm at a payphone trying to go. You're almost ready to go, but you're missing one key ingredient: seeds. You'll need to speak to a supplier to get your hands on some seeds. I've passed your number on to Albert Hoover, the local seed supplier. Send him a message and request a dead drop. I've vouched for you, so you won't have to pay up on front. Your order will go on your tab, which you can pay off in the future. Okay. Albert Hoover.
Hello, our mutual friend has asked me to help you acquire some seeds. Send me a message if you'd like to order some. Nelson has put in a good word for you, so I'll provide you with a tab which you can pay off later. Okay. Send a message. I need to order Dead Drop. Okay. Så det er det, jeg kan få her. Så skal jeg ikke bare sige, at vi skal have 2 af det her. Copy, I'll message you when it's ready. In about an hour. Okay. I mellemtiden kan jeg bare lige gøre sådan der. Okay. Jeg forudser, at Dead Drop kommer til at lande lige her. Nej. Men det var tæt på. Det er lige herovre. Prøv lige vent. Hvad fanden? Nå, det er fordi jeg er curfew. Okay. Så gør vi vel sådan her. Okay. Jeg har vandet planterne. Så siger vi den og den for et speed growth. Det skete det godt nok hurtigt, det der. Kan jeg putte den her i? Nej. Kaboom. Okay. Så skal jeg bare list OG Kush for sale in the product manager app. Products. List for sale. Prøv at vent. Sour diesel. Hvad fanden? Effects. Refreshing. Har de effekter? Calming. Energized. Sedating. Jeg ser de her. De koster meget mere end den her. Ser den her. Så hvis jeg gør sådan her, kommer folk så til at
betale sådan minimum det. On the grind, wait for a message from a customer. Okay. I mellemtiden kan jeg bare lige købe en trash bag. 10 baggies. Og en plant trimmer, selvom jeg allerede har det. Ej, seriøst. Så er der selvfølgelig lukket. Street red. Kalder de mig en rotte, eller hvad? Okay. En trash bag. Hvad var der så mere? 10 baggies. Faktisk. Hvad hvis jeg bare lige... Gør sådan der. Nej, plant trimmer. Den har jeg ikke brug for. Austin. Yes. Late night lyder som et godt tidspunkt. Okay, jeg er lidt spændt på, om den her, den kommer til at være sådan værre, fordi det er jo kemikalier og alt muligt. Så grøn. Betyder det, at den er bedre, eller? Den har en grøn stjerne. Den er en blå. Prøv at lad mig lige. Standard. Okay. Så den siger er, at jeg ikke skulle have brugt det her speed growth. Okay, det er godt at vide. Hvorfor? Kunne man ikke gøre et eller andet for at gøre det her hurtigere?
Eller bare sjovere. Sådan der. Prøv lige vent, har jeg slet ikke nok til det hele? Det behøver jeg heller ikke. Så det er fint. Så tror jeg bare, jeg bruger det her selv. Hvis I ved, hvad jeg mener. Der er vist heller ikke så mange, som der gider at have det. Dog. Yes, sir. Prøv lige vent. Jeg må lige gøre noget. Okay, jeg er tilbage. Så er spørgsmålet, hvad er der at lave, når man er helt ny? Eller ikke helt ny, men altså, du ved, hvad jeg mener. Det skulle da også sende det, ikke? Undskyld. Hey, if you got one, skal du kun have en. Det er så meget lidt i forhold til de andre, men okay. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kommer til at kunne nå det til dem alle sammen, men nu får vi at se.
Nå, så man kan faktisk lave meth. Og coca. Kokain. Nice. Eller sådan noget. Det skulle det Kyle. So, dude. Hey yo dog. Prøv hvor mange. Fordi. Så. Det er dem her jeg kender. Jesse Waters. Nej tak. Geraldine. Chloe Water. Nej. Bowers. Nå. Skal jeg så... Potential customer. Potential customer. Potential customer. Prøv at betyder det, at hvis nu jeg giver dem sådan noget af det her, ligesom i tutorialen, kommer de så til, hvad fanden kigger I på? Prøv at vente. Jeg gør lige sådan her. Save game. Oh. Ah. Det var måske ikke en god idé. Au, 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 au. Fuck. Okay, så ser de mig lige igen. Altså. Hvorfor? Og hvordan? Hvordan er det muligt, at de ser mig, når jeg er oppe på tag, og jeg er inde bag en væg? Altså, det burde ikke være muligt, men det er det. På en eller anden måde. Au, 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 au. Hvorfor skyder de efter mig? Hvorfor skyder de efter mig? Wanted, dead or alive. Og min bare røv. Hvad fanden er det? Okay, så forsvinder de bare, eller hvad?
Hvordan gør de det? Okay. Det er så mærkeligt der. Hey, Peter. Give me a sec. Very nice. Ah. Kan jeg ikke slå dig eller andet? Kan jeg ikke dræbe dig? Nice. Kan jeg så pickpockete ham igen, eller? Tak for pengene. Tak for pengene. Det er faktisk meget OP. Fuck. Nej. Jeg går bare herop igen. Altså. Forstår de ikke, at hvis de løber efter mig, så bliver jeg ikke fanget. Lige meget hvad de gør, så kommer de ikke til at fange mig. Hvornår lærer de det? Altså, det kan ikke være, det kan ikke være rigtigt, at de ikke snart har lært det. Hold da kæft, hvad bliver der lige af musikken? Ej, seriøst. Nej. Du kommer ikke til at gøre det der. Seriøst. Hvis de kommer til at kunne komme herop igen. Hvis de kommer til at kunne komme herop. Så er jeg lige så fucked, som jeg ved ikke hvad. Så lad os bare lige håbe, at de ikke kan gøre basic ting. Bam. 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 Fuck. Okay. Nu. Dø. No way. Så det ikke. Jeg har fået en pistol. Jeg har fået en pistol. Okay, hvor fedt. Er normalt man kunne få en pistol ved det her level?
burde ikke være normalt, det her. Nej, det er sygt. Jeg bare kan smadre en af dem der, uden at de andre ved det. Kan de ikke høre, at jeg dunker med en lige i hovedet, altså? Nå, jeg skal give dig lidt af det her. Kan jeg så ikke stjæle den tilbage igen, kan jeg ikke? Jo, det kan jeg godt. Paracetamol. Er det ikke sådan piller? Eller jo, det kan man se, at det er. Men kan man ikke bare lige gøre sådan der? Sådan der. Nej. Seriøst. Det er min første dag på arbejde. Altså, hvad står det nu? Hvorfor er de her? Nej. Hvad? Nej. Seriøst? Det kan ikke passe, det der, seriøst. Jeg skød ham jo bare lidt. Det var ikke noget aggressivt angreb. Jeg vil bare gerne have mit produkt tilbage. Altså, hvornår begynder politiet at forstå det? Sweet as my man. Okay. Han har slængt ham der. Han er en homie. Ham dræber vi ikke. Du der. Du kommer til at være vigtig senere. Du dræber jeg heller ikke. Wow. Okay, Kathy. Just wanna punt that motherfucker. Cash or trash? Huh. Heldigt, jeg har noget trash lige her. Oh, fuck. Alt det for at blive lavet om til 2 kroner. Wow. I'm gonna pay for trying to go.
Hvad nu hvis jeg går herop? Så ringer den også. Hvad fanden? Prøv nu at være sjov eller hvad? Er han retarded? Hans navn er jo også Peter Fien. Okay. Alt det for at blive lavet om til 1 krone. Okay, you finished a few deals and made some decent cash. But if you are looking to make real money, you'll need to expand your operations. More product and customers. The best way to gain new customers is to give a free sample to a friend of an existing customer. Okay, det har jeg lært. You can view all potential customers on your map, grab some weed and give them a free sample. With a bit of luck, they'll agree to be a customer. To keep up with more customers, you'll need more product. The motel room isn't gonna cut it for much longer. Time for an upgrade. There's a cheap room for sale above the Chinese restaurant, just north from your motel room. Save $800 and ask about buying the room. Okay, så vi skal simpelthen have købt det her, som jeg sidder og gemmer mig om bag, når jeg dræber politiet og alt det der. Unlock 10 customers. Jeg har allerede 7, så okay. Reduce cartel influence. Hvad fuck er cartel influence? Ludwig Myers. Okay. Så jeg skal have Ludwig, Chloe, Geraldine og Donna. Så Donna, jeg ved du bor lige her. Free sample. Please. Fuck. Hvad? Kunne du ikke lide det, eller hvad? Fucking bitch. Nå, hvem er der mere at snakke med? Ludwig. Er det bare Ludwig, eller hvad? Er det der noget? Ludwig. Beth. Shit the fuck up, Beth. Det lyder som fucking Bella the Wolf. Deal. Det er cash. Selvfølgelig er det cash. Sådan der. Er det rigtigt? Ja, okay. Og så lige 100 mere. Det er rigtigt. Jeg er ikke den bedste til matematik i hvert fald.
Rum above. Okay. Så nu har jeg unlocket det her lys på. Very, very nice. Yikes, bro. Nå. Hvis jeg havde set rigtigt, så var det sådan her omkring. Det er Dan. Kan du egentlig ikke lige gå herned? Tak. Please. Nå. Jo. Der er heller ikke nogen. Hvad med her? Seriøst? Ikke nogen? Nej, skal jeg helt derned? Seriøst? Hvorfor? Geraldine helt dernede? Chloe Bowers? Der er ikke så meget at snakke om. Jeg skal vist bare finde de her lorte piggesutter. Selvfølgelig. Kan jeg ikke? Wow, der er mange herinde. Chloe. Tak. Please. Not for life. Spiser dine donuts. Du kommer altid til at tro, at du bruger en pistol. Ha. Jeg synes ikke en person, som gider have mit pis. Vil du ikke gerne have mit pis? Hvis du siger ja til mit pis. Yes! Nice. Jeg kan åbne. Det koster kun 4.000. Det er vist ikke et kun. Jeg skal helt dernede for ham der pikhoved. Er det her nu, eller? Nej. Hvad fanden? Han har en grøde på sit hoved. Og han har en vest og nogle NPC'er, ikke? Jeg er bare så mærkelige. Hello, Geraldine. Fuck. Hvor fuck er du så? Hvorfor fuck står du derinde? Fuck, man. Jeg er ved at lave et fucking ritual. Fucking mærkelig lort. Tak for det der, mand.
Mrs. Ming. Jeg har allerede givet hende penge. Så hvorfor ikke også give hende lidt, du ved nok. Altså. Jeg er ved at blive så træt af, at det er så svært det her. Okay, det er faktisk ikke særlig svært. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad hvis jeg gør sådan der? Lige tage den her og gør sådan der. Putte mine ting i her. Og gør sådan der. Så gør jeg sådan her. Sådan der. Free sample. Please. Yes. Don't talk to Uncle Nelson at a... I'm at a payphone trying to go. You've got a decent base of operations and a growing customer base. You'll be pulling in proper cash now, but you'll need help to manage all the customers. Fucking voice crack. Time to think about recruiting a dealer. There's a guy, Benji Coleman, I think his name is. He'll be the first dealer you can talk with. Work with. Yeah. You won't be able to hire a dealer until one of their friends have recommended you. Benji is friends with Peggy, Beth, and Ludwig. Focus on selling to them until one of them recommends you. Okay, Jesse. Jeg vidste ikke engang, du stadig ventede på mig. Men nu er vi her. Så tak. Mange tak. Okay. Kunne jeg have taget det her op fra starten af? Prøv at... Hvis jeg kan få en gratis soda for det her. Det kan jeg huske, jeg gjorde med mine hænder. Kan jeg så også... Nej, det smager sgu. Ligesom med pistolen. Nå, jeg tror jeg skal i seng. Altså, ikke i virkeligheden, men du ved hvad jeg mener. Sådan der. While energized. Nu skal jeg lige se her.
det her den gør mig calming. Så egentlig så burde den gøre sådan, at jeg kan sove. Kan den sove? Ja, det kan jeg. Fuck, jeg er smart. Nå, ja. Jeg tror, det var det for den her video. Hvis at I vil se mere af det her content, så skriv ned i kommentarerne. Og selvfølgelig like og subscribe, hvis I vil. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.